at det var hans, det var den sidste, han snakkede med. Ikke fordi det var mig, men fordi vi havde den vane, at jeg havde den vane, og han havde den vane, at vi talte sammen søndag aften. Dels så skulle han passe sin fitness, og det ville jeg jo ikke blande mig i. Og dels skulle han passe sin mad, det ville jeg heller ikke blande mig i. Og så var man altid lidt irriteret, når man ringede lige midt i maden, og det forstår jeg godt. Derfor taler jeg med, at de spiser. Men så snakkede, havde vi en snak, en lang snak. Og jeg vil sige næsten som altid, en meget positiv og aktiv snak, for han glædede sig til en masse ting, som var på hans to-do-plan. Dels skulle han holde jul i Odense, hvor han jo boede, sammen med familien. Han havde da købt maden ind til det, og gaverne har han også. Jeg har også fået min bagefter. Og han skulle have, eller ikke han alene, men Lasse fra Bruxelles, skulle være her i knap 14 dage. Og de havde altid en masse, de skulle snakke om og drille hinanden om osv. Det glædede han sig også til. Han glædede sig til at komme ned og besøge os til min fødselsdag, som jeg desværre har en gang om året. Den ville han også gerne komme til. I februar, slutningen af februar, skulle han til Thailand sammen med Lasse for at besøge, slutningen af februar, begyndelsen af marts, for at besøge Thailand selvfølgelig, men især for at besøge Lasses thailandske kæreste og hendes familie. Og han havde endda, uden pres fra nogen, besluttet at rejse alene. Lasse rejste fra Bruxelles en vej, og han rejste den anden vej. Og det var nyt, fordi det plejer han ikke at ville så langt. Men han var optaget, at nu skulle det være. Og så var der til marts, bare for at tælle alle de ting, han havde på. Der bliver Amorie 18 år. Det skulle han også komme til. Og det glædede han sig til. Og så kunne man blive ved. Han var optaget af alle de ting, som han stod foran og var glad. Og da det så blev aften, det var det, blev nat, og han sov, så døde han. Og det må man jo sige, det er jo hårdt for os andre. Jeg har holdt flere tusind foredrag i mit liv, men det her er nok en af de sværeste. Sådan er det. Men så sagde det pludselig bum, og så var det det. Og det blev først optaget 2 dage senere, men det er så en anden sag. Når det sker, så skal man huske, at børn kun er til låns. Men det som jeg også vil understrege, forældre er også kun til låns. Og bedsteforældre, de er også kun til låns. Pludselig, så sker der et eller andet. Og det er forhåbentlig det meste af tiden noget godt, men det kan også være noget trist og noget uigenkendeligt. Og det var det her. Og sådan er det bare. Og det må man så prøve at forholde sig til. Intet var evigt, det ved man, før solen går ned, eller som mundre kolleger siger, ingen kender dagen, før værtshusene lukker. Og det er jo nok også rigtigt. Woody Allen sagde engang, jeg er ikke bange for at dø, bare ikke er til stede, når det sker. Og det var jo stort set det, der skete for Claus. Og det glædes vi over, hvis man kan glædes over et dødsfald. Når vi er inde på det med at dø, så er der noget, der er vigtigt for mig at fortælle, fordi for et par år siden, for 2-3 år siden, der havde jeg en seriøs snak med Claus. Det har jeg nu haft mange gange, men der ville han pludselig på hans initiativ snakke om, hvad sker der, når man dør. Det var nok styret lidt af, at han havde et hjerteanfald, hjertesygdom i 2014, men det her det var så nogle år senere. Så sagde han, hvad tror du, der sker, når man dør?
og den var det at lige tykke lidt på. Så sagde han, tror du det er en stille, drømmeløs evighed, eller hvad? Og jeg svarede, ja, det tror jeg nok. Så sagde han, det troede han ikke. Og grunden til at nævne det, det er ikke så meget på grund af indholdet, men det er fordi, det viser det, som jeg synes, der er meget væsentligt ved Claus' liv. Det var, han engagerede sig aldrig i noget, i en diskussion, uden han havde sat sig grundigt ind i, hvad det handlede om. Og i det her tilfælde, der havde han, og til at citere lidt her, fordi jeg synes, det var så vigtigt dengang, det er lige det, jeg vil sige, at jeg skrev det ned. Nu ved jeg godt, at jeg har masser af mange ting ned, så det er mit fag. Men jeg skrev ned, at den samtale, derfor ved jeg det. Og han sagde til mig, nej, det er han ikke enig i. Og han siger, vi kender kun til en lille håndfuld virkeligheder. Nej, han sagde først, der er helt oplagt så meget, vi ikke ved, at det sagtens skal tænkes, ja nærmest sandsynliggøres, at der venter noget helt andet på den anden side. Vi kender kun en lille håndfuld virkeligheder. Videnskabsmænd har påvist, at der er mindst 11 virkeligheder derude. Det kan meget vel ske, at vi overgår til en eller flere af disse virkeligheder.